vender os over, så vi skal op. Hvad? Ja. Det er sidste skoledag. Vi skal over, så vi skal op. Fuck! Okay, det er nu. Vi har sidste skoledag. Hvad? Hvad? Astrid, vi har sidste skoledag. Vi har sidste skoledag. Kom så. Det er nu. Vi har sidste skoledag. Johanne. Johanne, det er nu. Hvad? Vi har sidste skoledag. Fuck. Vi kommer for sent. For helvede, Pia. Pia, Pia. Kom her. Pia, Møgård. Pia, vi har sidste skoledag. Det er nu. Han skal tage det nu, ellers er han på røven. Hej. Jens, hvor fanden er alle drengene? Jeg vil lige op på morgenbom. Morgen? Hvad er det, fuck. To sæt.